Har I alle sammen part 2 af den der, I hørte mig, men jeg sagde part 2 af den der Ashley Lykke, og skiftede til det her. Først skiftede jeg lige til noget andet part 2, men den der var til den, og det var ikke en part. Og forresten, vi har fået malet grønt væk, og hvis I ikke har lægget mærke til det, så har jeg fået en ny tennisketcher, fordi jeg skal på tennisskole her. Og tennisbold, det her de er startsboldene. De er lidt bløde, med dem i starten. Og min fars nye cykel lige meget. Jeg skal lige vise jer noget. Jeg kan slå mig i